Folketinget mod qinnersinnaqaagut sumassakkut nalunaaquta arfinarpingasunngorluinnarpoq qinnersivillu matupput kikkullu taakkumarsut qinigaanersut paasinissaatat tungaanu toqqaannartumik aallakaatiteruyussaagut aliikkusersuisarluta pulaartoqartarlutalu ilaapulu Lastama portortiullum qinnersiartorpit ja ataatimarlueqqaan qinnersiartorama seqinnarassua inupparparpassuut issimmi sineriappu tamakkiallu silangippasikami emaat seqinnarilluni amua qinnersiartorpunga ullatunga qammissaan qinnersiartorpunga inukilliimilaarsimaso tassa qinnersiartortarpunga emaat qinnersivingoraangat tassa emaatua amma inuiaqatit tikkamaani kalaalli tassami pisinnaatitaaffинга аторлуу таан аторнеэртаак нерюниартами qinnersiartorluartoqarsimassasoq pulaartoqartussaaruuamma politikikkunналилис Vi har også nogle politiske kommentatorer, som skal være sammen med os i aften. Først er det Jens Jenne Bertelsen, Kvinderne Først, og så politisk kommentator Daniel Thorlafsen. Velkommen til jer også. Måske først dig, Jensine. Hvad tror du bliver det mest spændende i aften? Alle valg er altid spændende. Men i forhold til folketingsvalget, så er der altid nogle valgmuligheder, og også valgdeltagelsen plejer at være ivrig, og det kan da også godt være, at fordi at kandidaterne nu har benyttet sig rigtig meget af Facebook, og de har opfordret meget til, at alle skulle komme og afgive deres stemme. Det kan være, at de har lyttet, og de har været lydhøre omkring klokken 4 og klokken 16 og 17. Så kunne jeg mærke, at der var en vis ændring i forhold til tidligere. Så det er meget, meget spændende, hvordan det ser ud med valgdeltagelsen i år. Hvad med dig? Hvad mener du? Kan der være lidt flere den her gang? Ja, det kan da godt være, at der er lidt flere, der har afgivet deres stemme. I forhold til valgkampagne, så er det måske, det kan synes som om, at der er lidt langt til Folketinget, og måske at det afgives en stemme, måske er lidt uklar, men jeg regner med måske omkring 50% valgdeltagelse. Ja, hvem er det, der har deltaget, og I har måske allerede tænkt på, kan I gætte jer frem til, hvem det kan være? Jamen, det kan være lidt et varsomt område, jeg skulle komme ind på, men altså, nu har du jo sagt, at det er cirka 50%, der har afgivet deres stemme, men sådan som vi gætter os frem til, hvordan tingene kommer til at forløbe sig, så tror vi på, at Aya får en gevinst for sin indsats, og hun har været meget fremme, og hun har været meget blandt befolkningen. Og det bliver også lidt spændende med Alera. Hun er jo så ikke længere medlem af Siumut, og stiller op, og har stillet op på vegne af Nunattaqitornai, og har dermed også måske mulighed for at snuppe lidt fra Siumutterne og deres vælgere. Daniel Thorlafsen, ved sidste folketingsvalg 2015, der var der ikke så mange, der afgav deres stemme, og valgdeltagelsen er lidt højere den her gang. Kan det have en indvirkning på resultaterne? Ja, det kan da godt ske. Jeg vil først lige komme ind på, at Inuit Ataqatigiit fra 2007 har det altid haft flere tal i forhold til afgivende stemmer. Jeg tror ikke, der kommer til at være en særlig stor ændring i det her forhold, men Siumutterne i forhold til Partinalraqaw fra Nunattaqitornai kan få noget konkurrence og få lidt baghjul måske. Det kan godt ske, at stemmerne er hoppet over hos de to andre fra Siumut. Det skal vi nok komme ind på først. Dorthea til Asiat. Skal vi lige have kontakt med dem. Aqaluk Brandt Johansen. Velkommen til dig også i aften. Og til aftenens forløb. Du kommer til at være den, der skal give nogle indslag. Hvordan er det i forhold til vælgerdeltagelsen? Har der været flere?
i dag. Ja, vejret har jo været gavmildt og været dejligt, og det har måske også en indvirkning på, hvorvidt valgdeltagelsen har været bedre, men i forhold til 2015 har der været 2,4 mindre valgdeltagelse, men der har også været brevafstemning, og de skal først tælles nu her efter, at valgstederne er lukket, så brevafstemning kan måske ændre lidt på tallene. Så indtil videre, hvis ikke der sker noget andet, så har der været nedgang i valgdeltagelsen. Hvordan med glæden blandt vælgerne? I dag er det grundlovsdag. Kan man mærke det i jeres hjerte? Ja, som jeg har sagt, så er det jo været dejligt vejr. Og selvfølgelig er folk også mere glade, når der er dejligt vejr, og det synes jeg også, jeg kunne mærke blandt vælgerne. Men indtil videre, sådan som jeg fornemmer det, så virker det som om folk var tilfredse og glade. Og i går aftes var der i Asiat forsamlingshus også noget aktivitet i forhold til den kommende folketingsvalg, som vi så kører i dag. Så det har jo været dejligt vejr, og der var rigtig stor deltagelse. Har der været synlighed i forhold til valgkampagnen og Folketinget? Nej, ikke særlig meget. Det må jeg sige. Og der har været en aktivitet, som Elina Nardungerniarfiageu har været i gang med, men ellers har der ikke været andre aktiviteter. Men jeg vil gerne sige, som en dejlig ting, at de folketingskandidater, der har været ude og rejse, de har været forbi. Og hvis der har været vælgere, der er kommet for at se dem, og der har været en deltagelse på cirka 25-30 mennesker, jamen så vil jeg sige, at det er faktisk en stor deltagelse i forhold til valgkandidater, der kommer og holder vælgermøde. Vi vender tilbage til dig lidt senere. Og nu skal vi se på nogle tal, og optællingen er lige ved at være på trapperne i Danmark i forhold til folketingsvalget, og nu har vi kontakt med Helle Nørlund Sørensen. Nu har vi lige set, at Socialdemokraterne har fået flest stemmer, eller de røde flest stemmer i forhold til de blå. Socialdemokraterne sikkuttaavat nalakkersuusungortissappat. Tässä massikku tanskisuuraatikallugu siuttuunissaminut siuttungorpoq taamoqaatikallugu aammaluoqaluqatigivara massakkut statsministeriusoq oqaluqatigivara oontaanaluoqarpoq dronningeruuntimi taaneqartartut dronningeeliarlunu qaluqatiginneri aqagu ullaatunga ingerlatisallugit taamaasillunilu tulliuttut statsministeringortussaq oqaluqatigisutiineqassaaq ismaqatiiniassutiineqassaaq kisianni Enhedslisten-mingaanni SF-mingaanni Radikale Venstre-mingaanni illu Socialdemokratit siulittaasuut sakkortuum piumaffineqarniku taamaamaam isumaqatiinniarnerit sakkortu ingerlaneqassapput massakkut qinersinerit 100% kitkisinneqa qarsimalerput tassanilu aammalunnarluartoq oqaatigivaa tassa Ja, tolkenet bryder lige lidt ind her og siger, at vi har lige oversat det, som Helle Nørlund Sørensen fortalte på dansk, og det er det, som bliver versioneret igen fra studieverden til grønlandsk. Helle Aberqilassavaqit, tässä socialdemokrat Ilimanartoruissupput Mette Frederiksen dem siuttoqarlutik statsministeringortitisinnaasut
qanu uqarsimava tassa uqarsimavo kalaallit annertunerusumik uqaasisaqartineqartariaqartun tassa Lars Løkke Am taamatut uqarnikuuvoq taamaattumik uqaloqatiinninnerit suli ingerlanneqarput soorlu assersuutigalugu savalimmiormiut kalaallillu annertunerusum uqaasisaqartineqartalernissaanut tungatillungu ammapput Lars Løkke Rasmussennikkut aammalu Mette Frederiksenni tässä soorunnatammi apeqqutaavoq kalaallit qinerneqarmaaq kikkuussanersut taavalu aamma qanorpiappiuma saqaateqassanersut арлаатсигут наалаккерсуусунгортитсинерми таперtaaniarunik imalunniit ilaaniarunik tapersersortitulluunniit Helle Nørden Sørensen beretninger om naturangerlu nasuelaasngaan tassa ilimanarluinnernaarpaa med Frederiksen tassa Tolkene bryder lidt ind her. Vi har lige oversat det til grønlandsk, det som Helle Sørensen sagde. Og det er det, som studieverden fortæller igen. Helle, hvordan er stemningen i Christiansborg? Helle, Christiansborg i Messilaan naqanorippa. Nuannerpoq soorunalimi kikkunu tapersersuunersoq apeqqutaasinnaaavoq kisianni maani allafim issiavinni ima tassa partia affaannangorsimasu najupakka tassa soorunalimi nuannaaruissuangillat nuannaarutisaqarpallaangillat taamaattumik kisia venstrakkunnin pitsaasumik angusaqarfiusimasutut naliterneqarlutik nuannaartorsuupput aamma tässä sosialdemokraatikkunni ungasiani tusaasinnaavakka qanunnuannaartiginersut tässä silami katersuuffeqarput sosialdemokraatit sila aam kiammat nuannisartorsuupput Christiansborg ima at nuannattoqarnersoq tassa taamaanneqarpaa ima at partiet sorlaama venstrekkut taavai taakku nuannaarput naak ministeriuningortitsiussaarpasinngikkaluarlutik nuannaarneqarpaa tassa anerlerialaarsimagami taawa tassa uani Danmarkimi inernerungallartut aamassakut tassa isiginnaarpugut inernerit 100% timi tassa det her er det foreløbige resultat i Danmark. Efter at 100% af de afgivne stemmer er optalt i Danmark, hvor er der noget, som overrasker? Altså det vi ser, der springer ind i øjnene, det er det store tilbageslag, som Dansk Folkeparti har opnået her. Mens Socialdemokraterne og Venstre, de har ikke flyttet sig synderligt. Men det Ny Borgerlige har fået opnået mandat. Det er et helt nyt parti, som er på den yderste højrefløj. Men vi skal også huske på, at Stram Kurs, de opnåede ikke valg. De er endnu mere yderlig højregående. Men altså, vi kan se, at det ser ud til, at der er en lille højredrejning, så vidt vi kan se på de mere blå partier. Men man kan også se noget andet, nemlig at SF og de radikale venstre har fået fordoblet deres mandater. De har fået rigtig godt valg. Og det er dem, vi normalt kalder for den røde fløj, altså de venstreorienterede partier.
Kan vi gætte os frem til, hvilken positionering de grønlandske folketingskandidater egentlig vil kunne lægge deres ansigtsfolder i? Altså, uanset hvad, så bliver der jo forandring. Der bliver ændringer, hvis de røde får statsministerposten med Mette Frederiksen på posten. Så hvis de består som forhandlingsledere, så bliver det spændende at se. Men altså, vi skal huske på, at de mindre partier har jo selvfølgelig også store krav, og det har SF'erne også rejst. Men uanset hvad, så er det interessant at se, hvilken konsekvens det vil få for Grønland. Fordi de sidste 4 års valgperiode, der har vi jo bemærket, at Lars Løkke Rasmussen som statsminister, at Danmark har blandet sig mere og mere i grønlandske forhold. De har investeret for eksempel i erhvervsudvikling, i lufthavnsbyggerierne, og det er ved siden af statens bloktilskud. Og der må vi se, at de blander sig mere og mere og har større og større interesse i at være med. Og det virker som om, at de måske er blevet lidt mere bange for, at Grønland skal gå hele vejen til selvstændighed, og det er som om, at de er begyndt at holde lidt mere fast i Grønland. Men altså, spørgsmålet er, om en ny statsminister vil føre videre den linje, som Lars Løkke Rasmussen har ført tidligere. Nu skal vi til Godthåbhallen i Nuuk, til valgstedet. Hvad sker der der? Altså, nu lukker man jo valgstedet kl. 20.00, og når man har lukket kasserne, eller det vil sige, den valgmyndige er den aller sidste, som afgiver sin stemme, og han er den sidste, der smider sin stemmeseddel i kassen. Du har jo så fået afleveret din stemmeseddel, og du er den aller sidste, som smed den i boksen. Jamen, det har været en tradition for længe siden, og det har vi bare fulgt, at den valgmyndige er den aller sidste, som afgiver sin stemme. Altså, da du smed din valgseddel i boksen, så var der klap og hurraråb. Hvordan kan det være? Jamen, det har været sådan en fornøjelig dag i dag fra morgenstunden af. Og selvfølgelig har det været en lang dag for mange af dem, der har været på arbejde fra morgenstunden af. Men altså, nu har det også været en spændende dag, og det har været en fornøjelig dag, og vi har haft et godt samarbejde. Og det har været hyggeligt og dejligt at møde vælgerne. Vejret har været fint, og det er skønt at se mange glade ansigter her. Så derfor så skal vi selvfølgelig også klappe og råbe hurra, når vi lukker ned. Det har været rigtig fint vejr i dag, og det siger du også. Og vejret har været fint hele vejen op og ned af kysten i Grønland. Synes du, der er mange, der har været oppe og afgive stemme? Jamen, nogle gange har der ikke været nogen mennesker, og nogle gange har der været mange. Men vi synes, der kunne være flere. Altså, vi lukker jo ned for stemmeboksene kl. 20.00, og da vi kom lidt i 8, så var der stadigvæk en masse mennesker, og der var biler, der skulle ind og ud. Og på hvilket tidspunkt er der flest mennesker i løbet af dagen? Jamen, det er ved morgenstunden, når man åbner, og så selvfølgelig i løbet af dagen, men altså fra 1-2-tiden og så frem til klokken 5, der har der måske været allerflest oppe og afgive deres stemme. Altså, hvor mange procent? 46,5% var talt op her kl. 19.00, eller havde været op at stemme kl. 19.00. Når vi sammenligner med sidste folketingsvalg i 2015, ja, der var hele landets resultat 50,44% deltagelse. Og vi håber, at vi kan komme over den valgdeltagelse, der var sidste gang. Så vi har lidt flere. Men altså, det er svært at sige på nuværende tidspunkt, om vi har overskredet den sidste valgdeltagelse. Hvad skal I så nu, hvor valgstedet er lukket? Jamen, vi skal derover.
Så skal vi åbne valgkasserne, og så hælder vi alle stemmesedlerne op på et stort bord, og så begynder vi at gruppere dem og lægge dem i bunker for hvert parti, og så er der nogen, som går i gang med at tælle op. Og så har vi jo lavet hvert parti har sit bord, sådan så vi har et bord med kun samme partistemmer. Og så har man så en optællingsleder ved hvert bord for hvert parti. Og når så optællingen er til endebragt, jamen så får jeg alle resultaterne, og så har vi som pligt selvfølgelig at skal skrive det ind i valgbogen. Og vi er jo i kommunen Sammersog, og der skal vi jo så give det til, når vi har nedskrevet alle resultaterne og ført dem ind i valgbogen, så skal vi overdrage valgbogen til Rigsombuddet, og så er det op til Rigsombuddet at tjekke efter, at det hele er rigtigt, og så får vi jo så tilbage eller feedback på det. Men selvfølgelig skal der ofte være genoptælling af tingene. Hvad regner du med i aften? Jamen, det er svært at gætte på noget som helst. Jeg håber, at det var ligesom sidste gang, hvor vi var ret hurtige med at få talt op. Vi har forberedt os så godt vi kan og forsøgt at eliminere det, der kan forsinke processen i aften. Så jeg håber, at vi har et tidligt resultat, men jeg kan selvfølgelig ikke sige, hvad tid. Vi skal jo være grundige. Vi siger tak til Frederik Lundblad, valgmyndighed i Nuuk. Og vi siger også tak herfra. Ja, vi siger også tak til Malou og Frederik Lundblad, selvfølgelig. Nu skal vi nordpå. Vi skal op til nogen, der snakker sådan her. Dage. Og på dansk er det måske ikke så sjovt, men vi skal til Sisimiut. Ole P.L. Petersen, nu har man lukket ned på valgstedet. Hvad har du at fortælle? Jamen, vi er ved indgangen til kommunen. Klokken er lidt over 8, og valgstedet er lukket. Inger Eriksen er valgleder, og hun åbnede klokken 9 i morges og har lukket ned klokken 20.00. Der har også været flere kommunalbestyrelsesmedlemmer, som har været med og deltaget. Hvordan ser stemmedeltagelsen ud i løbet af dagen? Det skal vi lige høre Inger Eriksen om. Her bag ved mig kan man se, at der er 4.028 stemmeberettigede i Sisimiut valgkreds, og der var 1.813, og det giver altså en deltagelse på 45%, under halvdelen. Her kan vi ikke se, hvordan tallene så ud i 2015. Det kan Inger måske komme ind på. Det har været fantastisk vejr. Vi har haft masser af solskin i dag. Hvordan har valgdagen været? Jamen, vi har haft en masse vælgere fra morgenstunden af. Der har været en stabil tilstrømning fra morgenstunden af, stille og roligt. Der har ikke været flaskehalsproblemer på nogen måde. Men det er klart, at der på et tidspunkt var rigtig mange. Men jeg synes, at det har været en stabil tilstrømning. En lind strøm af vælgere, der har været tilflyttet valgstedet frem og tilbage. Hvordan ser det ud med stemmedeltagelsen? I 2015 var der 2.081, der havde været oppe og afgive deres stemme. Og nu har vi kun 1.813, så der er en lille tilbagegang i deltagelsen i valget, hvis det er det, man skal se på. Og nu er optællingen jo i fuld gang. Sidste år, da der var kommunevalg, jamen, så havde vi en meget lang nat og tidlig morgen dengang med optælling. Men altså, nu er det jo nogle lidt nemmere optælling måske. Regner I med, at optællingen går hurtigere denne gang? Ja,
Altså hver gang, når der er valg, så er det altid en ny situation, vi står i. Lige så vel som man også kan ændre procedurer i forberedelserne. Og også under optællingen. Altså vi har jo snakket meget om, hvordan og hvorledes optællingen skal foregå. Og fordi vi er meget parate og har forberedt os, regner vi ikke med at løbe ind i nogle problemer som sådan. Hvornår regner I med at kunne komme med et eller andet tal? Jamen det er det, der er spændende. Det ved vi jo aldrig nogensinde, hvor hurtigt man kan komme med et resultat. Men vi håber da, at de 1813 stemmer, der er afgivet, og heri er også brevstemmer medtaget. Så tiden vil vise, hvor hurtigt vi kan komme med et resultat. Hvordan kan du vurdere for eksempel vælgernes interesse og det, hvordan de har fulgt med i valgkampen? Jo, altså jeg synes godt, at jeg kan sige, at folk har haft rigtig mange forskellige og lyttet til mange kandidater, og der har været stor tvivl også i forhold til, hvem man skulle vælge. Så det har givet vælgerne noget ekstra at tænke over, fordi der har været så mange kandidater, og også flere partier. Og altså i gamle dage, eller før i tiden, der var der færre partier og færre kandidater. Du sagde lige før, at der er færre denne gang, der har været med, eller valgdeltagelsen sammenlignet med 2015. Hvad er baggrunden for det? Jeg ved ikke, jeg kan ikke gætte mig til, hvad grunden er til, at vi har lidt mindre deltagelse. Det er første gang, jeg er valgleder her, så det har jeg lidt svært ved at vurdere. Tak, Inger, hvis ikke du har noget mere at tilføje. Tak. Ja, det var fra Sisimiut. Jamen, vi siger tak til Ole Petersen fra Sisimiut, og selvfølgelig også valglederen Inger Eriksen i Sisimiut. Nu, vi har nogle resultater, og det er fra et Dokrodom. Ja, de er jo lidt foran et par timer der. Og her kan vi se, at Siumut har førerpositionen. 50,4% har deltaget i valget. Så er det Inuit Ataqatigiit Parqiinaleraq nummer 3, Nunaat Taqertoqnaaq nummer 4, Demokratisk Atassut, og så Samarbejdspartiet som det allersidste. Det ser ud til, at man har stemt på alle partierne her, eller på alle kandidaterne, mere eller mindre. Hvordan kan vi bruge det her til noget i forhold til at gætte på et landsresultat? Altså, der er alt for få stemmeafgivende stemmer til at kunne rulle det ud til et landsresultat. Det kan vi ikke. Men Siumut har jo fået 39 stemmer, og de har opnået 32%. Det er en tilbagegang på 2,9%. Og det skal vi jo så også se mange gange, den her grafik i aften. Altså Inuit Ataqatigiit 33 stemmer, 27%, og det er en stor tilbagegang på næsten 16%, 15,9%. Så er det Parqiinaleraq 18, Nunaat Taqertoqnaaq 16 stemmer, 13,1%, og det er jo selvfølgelig et plus på 13,1%, og det er første gang, de stiller op til Folketinget på vegne af Nunaat Taqertoqnaaq. Jamen, kan vi se, hvilke personer, der er bag ved de her? Jo, i Dokrodom, der er det Aaja Chemnitz Larsen, Inuit Ataqatigiit 27. Hun er topscorer der. Og så kommer Agi Matilda Høgh-Dam, Siumut, lige efter med 26. Og så Aleqa Nunaat Taqertoqnaaq 16. Og lige altså, der er jo ikke stor forskel. Altså, der er en enkelt stemmeforskel mellem Aaja Chemnitz Larsen og Agi Matilda Høgh-Dam. Og så selvfølgelig også Aleqa og Pelle Broberg. Der er også kun én stemmeforskel. Havde du forestillet dig, at det skulle se sådan ud?
Altså det, der er noget af det spændende at se, det er, hvor stor en indflydelse Al-Rahman har fået. Hun er jo alene kandidat på vegne af sit parti, og mange gange så kan det jo selvfølgelig også være svært at opnå så meget taletid, men altså allerede fordi hun er alene, så har hun selvfølgelig fået utrolig meget taletid, da hun er den eneste kandidat, der skal have ordet hver gang, mens de andre kandidater fra andre partier, de skulle deles om taletiden. Så derfor så har hun haft god mulighed for at markere sig, og haft bedre mulighed for at fremføre sine sager og politiske budskaber, sammenlignet med andre partier, der har flere kandidater. Men altså, det, der bliver spændende at se, det er jo også, hvor stor en tilfredshed, eller manglende tilfredshed, der er med Al-Rahman, sammenlignet med, hvor stor en tak vælgerne vil give Aaja Chemnitz Larsen. Og det er klart, at når vi kommer til resultaterne fra de større byer, så bliver billedet lidt anderledes. Men det er spændende. Ganske kort. Altså, Siumut har jo mistet deres medlem, men Aki-Matilda Høgh-Dam har jo opnået et meget godt resultat i Qaqortoq. Hvordan kan du vurdere det? Altså, når vi isoleret ser på et Qaqortoq, så er det jo en traditionel Siumut-højborg. Selvom folketingsvalg måske er noget andet end Inatsisartut-valg og også kommunalbestyrelsesvalg og bygdebestyrelsesvalg. Men jeg kan forestille mig, at man har gjort, hvad man kunne for at genvinde det tabte sæde i Folketinget for Siumut, efter at Al-Rahman flyttede over til Nunatta Qitornai. Vi skal over til noget helt andet. Baningok Stenholt. Hvor er du henne? Jeg er i forsamlingshuset, og det er Inuit Ataqatigiits valgsted. Der er ikke så mange mennesker lige i øjeblikket, men der er en stille indsivning. Ja, Johanne Petersen. Hvordan har du det? Jeg er meget spændt på i aften. Og hvad resultatet bliver. Hvad regner du med? Jeg regner med, at I er vinder, som vi forventer, at de skal. Jamen, der er altid nogen fra Inuit, eller Aaja Chemnitz Larsen, hun er meget synlig i billedet rundt omkring, også fra Folketinget. Nu har vi set tallene fra et Qaqortoq. Der har Aaja Chemnitz Larsen fået topscorer. Hvad synes du om det? Jamen, jeg håber, og jeg tror sådan set, at hun bliver valgt ind. Så måske får hun de fleste stemmer. Det regner jeg med. Hvad vil du bruge aftenen til? Jeg vil stille og roligt følge med, for det er altså så spændende. Ha' en rigtig god aften. I lige måde. Som vi kan... Ja, når de begynder at blive endnu mere glade, tror jeg godt, at de kan gentage Yaskaman jo. Men altså, vi kan se, at Aaja Chemnitz Larsen og Aki-Matilda Høgh kan måske stå meget, meget lige i løbet af aftenen. Jamen, det kommer helt an på, hvordan aftenen udvikler sig. Det er nogle nye ansigter, ja, fra Siumut. Og det er kun Jens Erik og Inari. Jamen, de to har jo været fremme tidligere. Men de to andre, de nye, det er svært at vurdere. Så det er meget svært at vurdere, om Aki fortsætter med den tendens, vi har set indtil videre. Jamen, hvis vi ser på
tallene i Nuuk. Klokken 19 har der været 45% valgdeltagelse, og i Sisimiut har der været i forhold til de sidste gang var der 1813, der har afgivet deres stemme. Altså 46% og 45%, vil det så kunne spås, at der vil være færre valgafgivelser i forhold til sidste gang? Jamen, det er jo foreløbige tal, og vi kan komme helt op på 50. Altså, Nuuk er jo den største by, og der er rigtig, rigtig mange mennesker, der bor her, som det er kun måske 1% kan flytte nogle valgafgivelser. Det kommer an på, hvordan tendensen kommer til at være i forhold til, hvordan folk har valgt. Men altså, hvis vi tænker i Sisimiut og Asia, der har de jo også sagt, at valgdeltagelsen har været tilbagegående. Men det er cirka 47, 48, 49% valgdeltagelse. Lad os se, hvordan Nuuk-tallene de kan ændre det. Ja, og så skal vi længere til Sydgrønland. Vi skal til Qaqortoq. Jørgen Simonsen. Han er til stede ved valgstedet, og han står klar. Velkommen til. Tak. Hvordan har det set ud i Qaqortoq og i forhold til valgdeltagelsen? Hvad er der sket? Er der sket noget spændende? Ja, jeg ved ikke, om man kan sige, om det er spændende, men der har været 2.275, der har kunnet afgive deres stemme, og over halvdelen har afgivet deres stemme. Det har valglederen forklaret. Det har været rigtig godt vejr de sidste par dage, men det har været overskud, men der har ikke været nedfald. Men det har været godt vejr. Hvordan i forhold til, hvordan det ser ud med tallene? Jamen, som sagt, så er der 2.275, der er afgivet, der har kunnet afgive deres stemme. Der er stemmeberettighed, og 50,50 har afgivet deres stemme. Brevstemmerne inkluderet er det 52%, der har afgivet deres stemme. Og jeg skal lige til at tale med valglederen. Så vender jeg tilbage. Ja, det lyder godt, så vender vi tilbage til dig, når du har... Ja, valglederen står klar. Jeg kan jo stå og interviewe ham nu. Vi har ikke nogen spørgsmål lige nu i forhold til Qaqortoq. Lad os lige høre, hvad Mette Frederiksen har sagt i sin tale i Danmark. Den er lige ved trapperne. Ja, Mette Frederiksen har jo vundet og har fået flest stemmer hos Socialdemokraterne, og vi er klar nu med indslaget. Valget har handlet om velfærd, og svaret fra jer danskere har været fuldstændig Rinnersinar inulluatarnermik imaqarsimavoq ilissilu akisimavusi aap inulluatarneq Danmarkimiamma salliutineqaqqissaaq. Tässä Mette Frederiksen buone oqatingiva qinnersineq qinnerqusarneq tässä. Ja, Mette Frederiksen har sagt, at det er velfærden, der skal sættes først igen. Hvis bare vi tænker på det her emne, hvordan er det så, det ser ud i Danmark? Hvad er det for nogle politiske målsætninger? Hvad er det for nogle emner, der har været op og køre? Jamen, man kan jo sige, at der har været forskel mellem de røde og de blå, som de bliver kaldt. Så har der jo i den venstreorienterede fløj jo været omkring noget frihed. Og socialisterne har haft mere med vilkårene for borgerne. Og det er det, man prøver at sige, at de så står for. Og i forhold til de fremtidige langsigtede tiltag, så er det Lars Løkke Rasmussen, der har snakket mere om de områder. Og Mette Frederiksen har snakket mere om de nutidige her og nu. Vilkår, livsvilkår, der skal ændres her og nu. Og det skal blive bedre at leve i Danmark. Og det er det, Mette Frederiksen har slået på trommer på, at det
vi skal gøre noget ved her og nu. Ja, det vender vi tilbage til. Og nu skal vi nordpå til Ilulissat. Vi har kontakt med Katrine Kruse, som er i valgstedet. Hallo Katrina. Hallo Katrine. Stort velkommen til dig også. Vi kan se, at I allerede er i gang med optællingen. Hvor langt er optællingen nået? Klokken 20 har valgdeltagelsen været sådan, at vi har kunnet tage stemmerne op på bordet og begynde at tælle efter klokken 20, og de har så fint talt alt igen, og det har de så gjort nu, så vidt jeg har forstået, og nu er de så færdige. Når de så er færdige med dem, så lægger de dem i nogle kasser. Hvordan har vejret været i forhold til valgdeltagelsen? Har I også haft godt vejr som resten af kysten? Ja. Ilulissat har et rigtig godt vejr. Det er sommerlig vejr, og det har været varmt. Og da valgstedet lukkede klokken 20, der har været 3.377, der har været stemmeberettigede, og klokken 20 var det 47%, der har afgivet deres stemme, og i forhold til 2015 har det også været 47%, så der har ikke været nogen ændringer her. Jeg står her sammen med valglederen, Pia Melgaard Motzfeldt. Lennart, undskyld. Ja, jeg har lige nogle spørgsmål til valglederen. Lea, der har været 47% stemmeafgivelse, og der ikke har været nogen ændringer i forhold til sidste gang. Hvad tror du er årsagen hertil? Jamen, jeg tror, at det er de samme, der afgiver stemme, der også har været fremme og afgive deres stemme igen. Vi regner med, at der har været rigtig mange kandidater, så havde vi regnet med, at der også var unge kandidater, og de unge måske også vil komme og afgive deres stemme, men sådan som vi kunne se og mærke, så er det de, der har været rigtig vant til at afgive deres stemme, der har været fremme, og der har været ganske få i forhold til, hvad vi havde regnet med, ganske få unge mennesker, der har afgivet deres stemme. Jamen, jeg har lige været inde på, at der er optællingen i gang. Hvor langt er I nået? Hvornår regner I med, at I er færdige med optællingen? Vi håber inden omkring klokken 23 måske. Vi håber, at det ikke bliver alt for langt over 23.00. Men vi er meget snart færdige med optællingen, og så skal vi selvfølgelig have en fintælling. Tak. Det var så mest det, som vi havde som indslag herfra og info. Jeg ved ikke, om I har et eller andet. Tusind tak, Katrine, for at vi kunne have kontakt med dig fra Ilulissat. Og direkte videre, hvor skal vi hen? Malu Pedersen. Hun er på besøg hos Rigsombudsmanden. Det er den danske stats repræsentant. Hun er på besøg hos Rigsombudsmanden. Hvad sker der nede hos Rigsombudsmanden? Ja. Jeg er her hos repræsentanten på vegne af den danske stat, Michaela Engel. Jeg kører det på dansk. Susuqarpa massakkut akuarsissutiisa qattaarpagut sinersaminggaanni kisinneqarsimasut qinersinerkiallimullu ikkussuuppagut nittartakkakkut takuneqarsinnaa riartuassapput tauam soornami fjernsynikkuisiinnaarneqarsinnaap takuneqarsinnaaput maannakkut maanga apuussortut akuerisaqattaarpa taat akuerineqartut tassa nittartakkak val.kiallikut valgdakka kiallik tastakuneqarsinnaapput. Michaela, hvad skal der så ske i løbet af aftenen, når I har jo travlt med at optælle? Massakutaususoqassava bas ulapittoriusuussausi massakooqqissa ulapippallaangalau atsaa qinersiviq
matoqqammerput taammalu kisitsipput kikkuusinnerusukkulappusilassaagut taasoornami tamarmik kisitsererpa taammalu akersusutiteeqarma taavaattorms tongsmetode atorlugu naatsersuissaagut kikkunnut taakkua kisittisit tukkumaarnersut kikkullu ilaasortangussanerus folketingami ajuna missingersorerparput piareersamaniassagatta tassa upparnarsaatu taanaqarsinnaavoo tassa qinigaasimasutut upparnarsaat piareersarersamaarput таамаасиллунилама таатимигиаққарнерми нассаарлу ингерланеқарсинааллуни ингерланаар улаписсаппут уанилу укуа наамассоқариарпат тас такунеқарсинаатерпат кина исернерс folketingmut кикку исернерсут уна паппилиангуар тас таанна имма такутеққилаарсинаават тас паппилиангуа уна такуссутиссаасуссаавоқ тас тунниуннеқартуссақ уани такунеқарсинааммат киккут исернерсу тааккулу исертут ja takkulu isertu tas una pappiliarnassarumаарpaat folketinget. Michaela, hvad forventer I sådan lige i aften, at stemningen vil være, når I qanunaatersuutigaa jo kunnu ingerlassasoq soonami ulapissaagut aammalu qasussaagu kisianaam nuannerpor tassa inu tama oqartussaarnerat ingerlanneqarmat tassa pappiliauna piareersimasussaagavat tassa unnuanaallu taqqissavit tassa neriuppunga soonami unnuanaassanagu og vi siger tak herfra indtil videre. Nu er det Sascha Bledorf, som er det yngste kandidat til Folketinget. Hvor gammel er du? 18 år. Det er klimaet, som du har haft som valgt tema. Hvorfor? Jamen, jeg synes ikke, at politikerne tager det alvorligt og tager det seriøst nok, det med klimaforandringerne. Så derfor så stillede jeg op til Folketinget. Også således, at politikerne kunne vågne op simpelthen. Regnede du med, at du kunne opnå det, du gerne ville, da du stillede op? Ja. Jamen, jeg føler, at jeg er blevet lyttet mere til. Jamen, hvordan er det, når man er så ung, og så være med i valgkamp? Jamen, det er utrolig spændende. Og også at være med sammen med mere voksne mennesker. Og man føler sig også på en eller anden måde mere voksen. Så, men nu er det jo valgaften. Hvordan har du tænkt dig at bruge aften? Jamen, vi har spist sammen med mine partikammerater, og dem vil jeg være sammen med resten af aftenen sammen med min familie. Hvor regner du med, at du har opnået af stemmer? Jamen, tilstrækkeligt antal. Hvis du bliver valgt til Folketinget, hvad vil du så forsøge at opnå? Jamen, det kommer til at handle om klima og miljø. Og håber, at der bliver større interesse for at arbejde med både klima, og også at Folketinget vil arbejde mere med de klimaforandringer og de konsekvenser, der er. Jamen, hvordan forestiller du dig? Jamen, for eksempel, at man forandrer adfærd, for eksempel med plastik. Vi bruger alt for meget plastik, og jeg synes også, at vi har for meget udledning af CO2-gasser osv., og det skal vi altså have gjort noget ved. Har du altid været interesseret i politik? Ja, siden jeg var lille. Har jeg kigget på for eksempel politiske debatter, når mine forældre gjorde det, så kiggede jeg med. Så det er sådan set noget, jeg er vokset op med. Jamen, så er det utroligt spændende for dig at se, hvordan aftenen forløber. Hvad fik I her til aften? Sushi, pizza og forårsruller. Ja, mange tak for, at du kunne komme på besøg her i studiet. Og hvad har vi så? Apollo? Jamen, vi har også nogle musikalske indslag. Vi har nogle musikere. 3. Kuno Bertelsen, Glenn Møller. Og så jazz-entusiasten Pelle Møller. Lad os høre et lille musikalsk indslag. Ringogner skal vi høre.
Tusind tak. Vi får flere numre fra den, musikstykker fra den. Ja, vi har nogle tal. I Uummannaq står Siumut i spidsen. Derefter Nunatta Qitornai. Tredjepladsen går til Inuit Ataqatigiit, og den fjerdepladsen bliver Demokraterne. Jamen, vi kan se, at Siumut er i førersædet, og Nunatta Qitornai, og 48,1% har afgivet deres stemme ud af de stemmeberettigede. Altså, er der noget, der springer i øjnene på jer? Jamen, det er Nunatta Qitornai, som har opnået 25,5% af de afgivne stemmer. Altså, der står jo plus 25,5. Det er jo fordi, at de ikke har opstillet tidligere til Folketinget. Så hver gang vil der selvfølgelig stå et plus. Aleqa Hammond på vegne af Nunatta Qitornai er jo fra Uummannaq, så det er ikke så mærkeligt, at der er en del, der har tilsluttet sig hende og i hendes kandidatur. Og Siumut er jo heller ikke som sådan en overraskelse, at de har opnået det, som de nu har opnået i Uummannaq. Jamen altså, Uummannaq er jo også en højborg. Så i Uummannaq har de næsten opnået et fald på 19%, selvom det er Siumut højborg. Hvad er årsagen hertil? Jamen, det ser ud som om, at det er allerede, der har snuppet de fleste. Og Inuit Ataqatigiit er også gået tilbage. Men jeg tror, at det allermest er Aleqa Hammond, der har snuppet nogle vælgere fra Siumut. Lad os se, hvordan det ser ud med kandidaterne. Og der kan vi se, at Aleqa Hammond har fået 126 stemmer. Aki-Matilda Høegh-Dam har fået 125. Så de to har overgået de 100, og resten har cirka 50 og under 50. Hvad kan I sige om de tal? Jensine? Jamen, uanset om der er valg til Folketinget, så kommer det jo også lidt an på, hvor du kommer fra. Og hvem vælgerne har valgt at stemme på, og de, som vi kender, de er som regel nogen, som vi stemmer mest på, først og fremmest. Men hvis vi kigger på, hvordan tallene ser ud, så
kan vi se ud fra de 19 kandidater, så har de mere eller mindre også nogle vælgere, og det er dejligt at se. Så det ser ud som om, der er ingen af dem, der kommer hjem med en nitte. Så for eksempel den unge person, selvom hun så ikke har været mest fremme og mest synlig, så har hun altså også fået nogle stemmer. Og vi kan jo sige, at allerede, selvom hun så, som vi kan lige så godt sige det som det er, at hun er jo blevet smidt ud af Siumut, men alligevel så står hun måske med de samme værdier, som Siumut også stod for, eller står for, og det kan godt være, at folk har svært ved at se forskellen mellem alle de der partier, og der er 7 partier, og vi er i forhold til, vi kun er 56.000, og som vi allerede har sagt, så folketingsvalget, det er lidt anderledes i forhold til de andre valgperioder og valg, vi går til. Altså, men vi kan jo allerede godt se nu, selvom at det er ganske få tal og resultater, vi kan se, så er der god tilslutning til Aleqa Hammond. Selvom hun er blevet smidt ud af Siumut, så har hun stadigvæk bibeholdt sine kernevælgere. Det kan måske også godt være, måske i den her kutyme med, jamen uanset hvilken parti de tilhører, så vælger jeg på den person, som jeg har valgt på altid, og det er måske det samme med Aleqa Hammond. Jamen, Daniel, den måde vi har stemt i sin tid, er det den måde, vi stadigvæk stemmer og afgiver vores stemme? Jamen altså, familiemedlemmer og deres, de har boet i samme by med, for eksempel Ummerne, jamen der kan man også se, at det samme billede, der tegner sig. Og sådan er det også i andre byer. For eksempel, hvis der er en, der har boet i Sisimiut, så kunne det godt være, at Sofia Geisler måske også får lidt flere stemmer. Altså, det er en tendens, vi ser ofte. Og hvad så med den her tendens? Er der nogle ændringer i forhold til familiemedlemmer og hvem man nu kender og afgivelse af stemmer? Ikke mærkbart ændring indtil videre. For eksempel i byerne, hvor der er Siumut Højborg, så plejer det også at være Siumut Højborg, så kommer det bare an på, hvem det er, der er kandidat. Og der er ingen tvivl, at det også kommer til at være det samme billede i aften. Og nu til Paningor. Jeg ved, hvor hun er henne. Jamen, hun er hos Siumuterne. Paningor hos Siumuterne. Er de glade? Ja, Apollo. Her er Inusivik hos Siumuterne. Som I kan se, så er folk rigtig glade. Der er ikke særlig mange, men der er en tilstrømning, langsom, men en tilstrømning. Og der kommer også levende musik, og jeg står sammen med Ulrika Holm. Hvordan har du det? Jeg er rigtig glad. Og jeg er rigtig glad for, at det blev en tryg afslutning. Vi er glade, og vi er fortrøstningsfulde. Og vi glæder os. Hvad regner du med? Vi har rigtig gode forhåbninger, og det er rigtig, rigtig spændende, men vi har rigtig gode forhåbninger. Det er første gang, du stiller op til folketingsvalg. Hvordan var det? Det var rigtig dejligt, og jeg blev modtaget rigtig, rigtig godt, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Hvordan kunne du mærke, at I blev modtaget i god ånd? Ja, men altså, der var rigtig, rigtig mange frivillige, der var rigtig mange, der var glade for at se os. Hvordan regner du med, at aftenen kommer til at forløbe sig? Vi har gode forhåbninger, og vi kan jo godt mærke, at der er tilslutning til os. Tak i lige måde. De er rigtig, rigtig glade. Rigtig, rigtig glade. Og aftenen er først lige startet. Og så ser vi nogle tal fra Rautasok, og her er Inuit Ataqatigiit i førerposition, 98 afgivende stemmer, Siumut 76, Demokraterne 63 og Partiinaleraq 37, og Nunatak Qitornai 27 er det 17, som I kan se, og Samarbejdspartiet 3 stemmer. Der har været 49,2%, næsten 50% stemmeafgivelse. Jamen, hvis vi lige kommer ind på Partiinaleraq, der er Pelle Broberg med, og han er jo opvokset i Rautasok.
Altså hvis vi ser det overordnede billede, så er han nummer 4. Har det måske noget, jeg skulle have sagt, at han er opvokset i Røddersorg? Jamen, det der springer i øjnene, det er, at demokraterne er gået frem med 12,4%. Jamen selvfølgelig kan det da godt være en tendens, at at du måske er opvokset et sted, men Olsen er jo også flyttet til Røddersorg og også er der til hverdag i hverdagslivet, så derfor har Røddersorg måske afgivet deres stemme til Nivi Olsen. Det skal ikke undre mig, hvis det er hende, de har afgivet stemme til. Men Aaja Chemnitz Larsen har fået 71, og Nivi Olsen har fået 57. Mathilda Høgdam har fået 34, og Alera Hammond 27. Daniel, hvis vi kigger på de her tal. Det kan godt virke som om, at Inuit Ataqatigiit og Siumuts stemmer nogenlunde har været stabile, og bortset fra demokraterne. Jeg må godt mærke, at Inuit Ataqatigiit og Siumut, især Inuit Ataqatigiit og Aaja Chemnitz Larsen, kommer vi nok til at se, kommer til at sidde i førersædet, og som Jensine også har været inde på. Nivi Olsen er jo flyttet til Røddersorg, og det kan måske være en af årsagerne til det, at hun har været en del af deres hverdag. Og vi kan se, at Siumut er gået tilbagegang. Og vi kan jo se, at det er Nivi Olsen, der har snuppet den tilbagegang. Og der er cirka 49% stemmeafgivelser, så det vil sige, at der måske har været flest, der har afgivet deres stemme. Jamen, det er cirka 50%. Vi regner med, at det er cirka 50% af de stemmeberettigede, der har afgivet deres stemme. Så i forhold til de tidligere valg, og ved sidste valg, så har der ikke været de store ændringer i forhold til stemmeberettigede. Ja, altså i hvert fald i forhold til Røddersorg. Hvad kan man sige om det? Jamen, som Daniel allerede har sagt, man kan måske synes, at vores interesse bliver mindre, hvis vi føler, at det måske ikke har nogen tilknytning til for eksempel Folketinget i vores hverdag, og vores interesse daler. Men altså, jeg vil gerne sige, at partierne er for dårlige til hvordan. Altså, du skal forstå det således, at det er den aller sidste dag. For eksempel, i dag blev jeg lidt glad faktisk. Og jeg havde frygtet, at tingene ikke ville ændre sig særlig meget, men altså sidste dag så benyttede kandidaterne og hver partierne til at opfordre folket til at benytte sig af deres stemmeberettigede og valgdeltagelsen blev opfordret til at være på sit højeste, så det havde man altså også gjort tidligere, men nu her synes jeg, at de prøvede her til allersidst at prøve at opfordre til, at man skulle komme og afgive sin stemme, men altså undskyld, man kan sige, at man har benyttet sig rigtig godt af medierne. Jamen, det har været alt for sent, at man har opfordret til at komme og give sin stemme. Og det jeg siger, det er, at partierne er alt for dårlige til at opfordre til. De tager aller sidste dag på at opfordre folk til at komme og afgive deres stemmer. De skal altså bruge det meget tidligere i valgforløbet og valgkampagnen. Ja, så har vi nogle nye tal, og vi har nogle nye tal fra Tasiilaq. Lad os se, hvordan tallene ser ud. Det er spændende. Hvem der har fået flest stemmer i Tasiilaq? Nå, vi skal ikke se Tasiilaq lige her nu. Det kan jeg høre i mine øresnegl, men et indslag. Hvem var de første folketingsmedlemmer?
Kalaallinunaat folketingimi marlunnik ilaasortaatitaqalissasoq taanskittungaviusumik inatisaanni juunip tallimaani 1953 nutaamik aaleangersaasoqarmat aaleangerneqarpoq tamatumakinguningua aggusti 25 1953 folketingimut nunatsinne qinersisoqarngaarpoq taamani qinersivit immikkoortut marluupput avannaani tassa upernavimmiit sisimiunut kiisalukuyataani manitsumiit nanortalimmut avannaani qineqqusartut pingasuupput tassaallutik nakorsaq frøken Kirsten Nalafuui Jensen palasi Elias Lauf kiisalu niuertoqarfimmi aquttisoq Frederik Lynge kuyataanilu qineqqusartut tallimaapput tassaallutik oqalutsi Jørgen Kimnitz iliniartitisoq Aggu Lynge eqqartuusisoq Claus Lynge efterskoolimi pisortar Frederik Nielsen kiisalu allaffimmiu Peter Nielsen avannaani 4745 qinersiartorsimapput Frederik Lynge qinerneqarnerpaalluni 1957 taaguunneqarluni folketingimi ilaasortangorpoq Frederik Lynge 1889 augustip ааllaqqaataani nuupkangerluani qornumi inungorpoq 64 ukioqarluni folketingimut qinigaavoq toqussanilutikillugu 1957 novemberip ааllaqqaataani folketingimi ilaasortaanerminalaani 68 ukioqarluni toqukkut qimagulluni kuyataanilu qinersiartortut 4000 alviupput qinerneqarnerpaassimavorlu Aggu Lynge 1920 taaguunneqarsimagami Aggu Lynge oktoberap 1899 qeertarsuatsiaani inungorpoq 54 ukioqarluni folketingimut ilaasortangorluni Aggu Lynge iliniartitisuusimavoq taalliortuusimalluni atuakkiortuusimallunilu Maanna alianaluartumik nalunaarutigisaajaqarpoq hansiitsort umiarsimasutut isiginaqartoq januar 30 1959 toqukkut qimagussimasutut nalunaarutigineqarpoq umiarsuarmi MS Hans Hirtoftimi ilaalluni ajunaaqataasimammat ilaasullu ajunaarsimasutut tassaluukuamarluk tassa Frederik Lynge aama Aggu Lynge folketingimi nunatsiniit siullersaallutik ilaasortangortut ilisartippagut Nu sidder jeg her sammen med tidligere folketingsmedlem Lars Emil Johansen. Velkommen til. Tak. Du blev valgt til Folketinget i begyndelsen af 70'erne som ganske ung, og også i 2000 blev du genvalgt til Folketinget. Som grønlænder og valgt til Folketinget. Hvordan opleves det? Jamen, der er mange udfordringer. Det er ikke lige til, fordi vi er så forskellige folk. Det danske folk og det grønlandske folk. Og selvom man er veltalende på dansk og har stort kendskab til Danmark, så skal man altså vende sig til mange ting. Men altså, jeg brugte meget lang tid på at vende mig til at arbejde i Folketinget dengang. Altså i 1973, der proklamerede jeg, at jeg arbejdede i forberedelserne til hjemmestyrets indførelse, og jeg har jo så været med i mange forskellige valgkampe, og jeg har så sidste gang i 2011 ikke genopstillet til Folketinget. Altså dengang, der var det jo meget få partier, der stillede kandidater op. Og hvordan var det at indlede samarbejde med danske partier fra Grønland af? Hvordan oplevede du det? Altså, det er jo partierne, som er toneangivende i forhold til, hvordan og hvorledes man arbejder i Folketinget. Så uanset hvad, så hører man jo til sit parti og hører under i partiet. Og det var før jeg blev Socialdemokraterne. Jeg var jo så med i SF's partigruppe.
Og der stillede jeg så også forskellige krav i forhold til, hvilke områder jeg ville have indflydelse på. Og der lavede vi for eksempel nordatlantisk folketingsgruppe. Sidste omgang, hvor jeg var medlem af Folketinget, og det var jo noget, der vagte opsigt både i Grønland, i Færøerne, men også i Danmark. Så det fantastiske var ikke, hvem der blev statsminister dengang. Det var, at en nordatlantisk folketingsgruppe blev dannet dengang. Og dengang, havde vi jo selvfølgelig vores vigtigste arbejdsopgave, at arbejde for selvstyret. Men uanset hvad, så blev arbejdet sådan set mere præcist, og også, at vi blev mere synlige, fordi vi var en gruppe. Og derfor så var det også vigtigt, at vi var mere synlige. Og vi skal huske på, at der er mange studerende fra både Færøerne og fra Grønland, som var i Danmark dengang også. Og derfor så kendte man selvfølgelig de både grønlandske vælgere, men også de færøske vælgere. Og det er sådan set et af de gode ting, jeg kan nævne. I forhold til fordele og ulemper, du følger jo med i det politiske liv endnu, selvom du har pensioneret dig selv, så at sige. Men i forhold til, hvilke fordele der er, især for Grønland, hvad kan du nævne? I forhold til, hvad de nyvalgte medlemmer skal arbejde for at prioritere. Det skal de jo selvfølgelig selv arbejde med og beslutte sig for med deres baglande. Men det, der er vigtigt, det er, at Grønlands stemme, eller Grønlands stemmer, fordi der er jo to, og at man kan høre disse grønlandske stemmer i Folketinget og også i Danmark. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vores ambassadører og vores repræsentanter i Folketinget kan være de ypperste ambassadører for vores land og for vores folk. Og vi ved også, at de her folketingsmedlemmer er vigtige for eksempel de grønlandske studerende og andre, der kommer fra Grønland, så man er ambassadør og medlem af Folketinget. Men det er jo ikke kun politik og debatterne, man er med i. Det er jo mange forskellige ting, man engagerer sig i og involverer sig i, også på samfundsplan. Men hvis det var, jeg sad der, så vil jeg prioritere at arbejde for større indflydelse på udenrigsområdet. Lars Emil Johansen, du har jo været medlem flere gange, og der har også været mange spændende arbejdsopgaver, du har siddet med. Hvad har været det vigtigste og mest spændende? Jamen, det var jo sådan set forberedelserne til indførelse af hjemmestyret, ligesom forberedelserne og, tilblivelsen af selvstyreloven. Det har været det vigtigste. Men altså for eksempel inden for kriminalforsorgen og også justitsområdet, mener jeg, at vi har mange ting, jeg kan pege på. For eksempel inden for kriminalforsorgen og grønlandske indsatte. Og jeg havde også for eksempel havde vi en skandalesag i Siumut, som på en eller anden måde gik ud over mig, fordi jeg var Siumut-medlem i Folketinget. Altså, jeg griner lidt, når jeg tænker på det, der skete dengang. Altså, når man har fiflet med samfundets penge, jamen, så beder vi vedkommende om at gå. Vi har ikke det samme, når vi snakker om statsminister. Hvilke samarbejder har du haft med hvem allerbedst? Jamen, det var Gubik. Vi havde jo utroligt samarbejde, også sammen med Høgni fra Færøerne. Altså, os tre, der dannede den nordatlantiske gruppe. Og der mener jeg, at vi fik markeret os utrolig flot, både i Danmark, men også på Færøerne. Og vi arbejdede jo for, at Danmark skulle fylde mindre på en eller anden måde. At staten skulle blive mindre, og også at de tidligere kolonier ikke længere skulle være de her efterkolonier eller senkolonier. Med hensyn til de nyvalgte til Folketinget,
fra Grønland. Når de tager til Christiansborg, hvad er det så, de skal prioritere, og hvad skal de vægte i forhold til forhandlinger med andre partier? Vi ved jo, at disse politiske forhandlinger, især med hensyn til regeringsdannelse, det tager lang tid. Jamen altså, jeg håber, at man vil blande sig i regeringsforhandlingerne i Danmark. Og uanset hvilke partier man kommer fra, og de 2 folketingsmedlemmer, der bliver valgt, så skal de samarbejde uanset hvad. Fordi de skal huske på, at de er repræsentanter, begge 2 repræsentanter for Grønland, så de skal have fælles fodslag, og de skal satse på at få indflydelse, de skal have selvtillid, og de skal ikke stille for høje krav, men de skal have konkrete krav og relevante krav. Det håber jeg, at de vil gøre det på den måde. Tusind tak, at du havde tid, Lars Emil Johansen, for lige at komme forbi studiet. Og jeg regner med, at du selvfølgelig følger med resten af aftenen. Jeg regner med, at du får lige så meget ud af det, som vi andre sikkert også gør. Og mange tak. Lad os se nogle resultater fra Danmark, fra Danmarks Radio. Jamen her, det var ikke fra Danmark, men det er da også i orden. Vi så et indslag med de første valgte folketingsmedlemmer til Folketinget fra Grønland, af Lynge og Frederik. Nej, der var jo ikke nogen partier dengang. Vi havde 2 valgkredse. Det var Nordgrønland og Sydgrønland, som vi så i udsendelsen. Så derfor så havde man valgkamp i Nordgrønland og en anden valgkamp i Sydgrønland. Altså, da Grønland blev, så at sige, ligestillet i 1953 via den nye grundlov, der havde man en masse forskellige lovgivninger, der skulle arbejdes med i forhold til, at man pludselig havde et amt i Danmark, der hedder Grønland, og hvor man skulle ligestille på alle områder, således at befolkningen blev ligestillet. Det var noget, man kæmpede meget for dengang i Folketinget. Især selvfølgelig af Lynge og Frederik Lynge. Det var deres store arbejdsopgave, som de lagde kræfter i. Så havde vi også forskellige lovgivninger omkring tjenestemænd og også arbejderlovgivninger. Og det var ikke sådan lige til, fordi man sad i Danmark, og man troede, at man i Grønland selv kunne generere penge til de her forskellige lønninger. Og det vil sige, at de høje lønninger, man havde i Danmark, dem kunne man ikke bare overføre til Grønland. Og på den måde så opstod fødestedskriteriet og de forskellige konsekvenser, der var med ulige løn og ulige arbejdsvilkår. Og det blev jo betragtet som en rigtig tung ting, især fra de grønlandske folketingsmedlemmer. Altså i 1953, der havde vi jo ikke nogen traditioner, der var ikke nogen sociale medier, der var hverken radio, jo der var måske radio, men i hvert fald ikke tv. Hvordan førte man valgkamp? Jamen man rejste jo rundt. Og selvfølgelig havde man en meget, meget lang valgkamp, fordi man skulle fysisk flytte rundt fra sted til sted. For eksempel Lars Emil Johansen og Otto Stenholt, der så vi jo, hvordan at den ene kandidat sejlede med kystpassagerskibene og kom fra sted til sted og holdt valgaftener i de forskellige forsamlingshuse. Og det var så der, de førte valgkamp. Og der før 79 kan jeg huske, at der var en masse af plakater, altså, og området omkring var klistret til med valgplakater. Der var masser af mennesker, der var nysgerrige. Og det var jo nærmest som noget odiøst, noget nyt, noget vi skulle se, og også nogen, der var med til at pirke til os, og vi vågnede op
Altså i dag, hvor vi kigger på en skærm, selvom de er sjove og gode, og måske også bruger deres gestus og krop til at føre valgkamp på, jamen så er det jo noget andet i forhold til at møde personerne ansigt til ansigt. Dengang der var der jo kun lidt over 9.000 stemmeberettigede. Jamen det var rigtig mange, altså hvis man omregnede det til procent, så var det op på 80%, hvis vi tager udgangspunkt i 1975-valget. Men altså, det kommer også an på, hvad indholdet af politik er, og det, fordi dengang i 70'erne, der var politik jo med til at vække folk, og vække vælgerne og befolkningen. Og derfor så var man også meget klar i mailet dengang. Og også fordi der var et stort ønske om medbestemmelse og indflydelse fra Grønlands side. Nu er vi altså i 2019. Så nu er der Ridongnai og deres valgsted skal vi over til. Malo, har de det sjovt? Ja, nu er vi tilbage i 2019, som I har sagt, da vi er på Nunatta-Ridongnais valgsted på Hotel Hans Egede. Vitus Røjavgitok, formand. Der er ikke særlig mange af jeres støtter, der er kommet ind. Men hvordan regner I med, at aften vil gå? Jamen, vi fejrer jo demokratiets valgdagen, og vi vil fornøje os og hygge os med hinanden. Lige så vel, som vi også vil følge med, hvordan optællingen skrider frem i løbet af aftenen. Altså nu, når man tænker på Aleqa-Hammond og det resultat, vi kan se på nu forløbig, hvad mener du? Jamen uanset hvad, så skal vi være stolte af det resultat, vi har, fordi det er det allermindste parti, der startede og dystede her under valgkampen til Folketinget, så vi er spændte, men vi glæder os også til at se, hvad vælgernes dom bliver, og det vil vi respektere. Men uanset hvad, så vil vi være glade resten af aftenen. Det er jo kun én kandidat, de har. Hvad mener du om valgkampen? Jeg synes jo, at Aleqa-Hammond viser, at hun har stor erfaring i det politiske arbejde, så derfor så har vi ikke noget, vi skal være kede af. Tværtimod, så synes vi, at hun har haft en rigtig god valgkamp. Nu kommer der flere og flere mennesker her, og I skal hygge jer, og der er grønlandsk proviant, det I kan spise. Ja, vi stinker lidt af spæk og mattak, og vi spiser tørfisk. Så der er også lidt vådt til ganen, og der bliver også noget musik i løbet af aftenen. Og selvfølgelig, hvis man vil have noget ved siden af, så er der også mulighed for det. Så dem, der har lyst til at komme, kan de komme? Ja. Ja, vi vil fejre vores gode arbejdsindsats og fejre, at det her forløb er højdepunktet. Tak. Vi kan jo se, at Aleqa-Hammond ikke er her. Jamen, hun er nok på trapperne. Jeg har talt med hende, og hun forberedte sig på at komme over, så uanset hvad, så får vi nok en fornøjelig aften. Mange tak. Og vi siger også tak. Og vi håber jo, at der kommer nogle flere dertil. Jamen, selvom der var få til stede, så det ud til at være hyggeligt. Jamen, sådan skulle det være. Vi skal i gang med at kigge på nogle flere tal. Dasila er færdigt optalt. Jensine, du kan jo se, Siumut er gået tilbage, Inuit Ataqatigiit er gået tilbage også. Dem, der har fået fremgang, det er måske ikke overraskende, nu at der Ridongnai, og også en lille smule fremgang til demokraterne. Hvordan er det set med dine øjne? Jamen, det bliver mere og mere spændende jo. Fordi selvfølgelig har der jo været forskellige
hekserier og gætterier, især med, hvad resultatet vil blive, men altså indtil videre har vi jo ikke set så mange tal endnu og resultater. Så derfor så er der stadigvæk mulighed for nogle overraskelser. Og det, der blandt andet er spændende, og som kan være en overraskelse, det er, om Siumut lykkes at få deres folketingsmedlem tilbage til Folketinget. Så vi kan jo se, at Aki-Mathilde Høegh-Dam har fået et utroligt flot valg. Med hensyn til Tasiilaq, så har der kun været 37,9% deltagelse. Og det var blandt andet også noget, man snakkede om under valgkampen, der beskæftigede kandidaterne så meget med de problemer, der er sociale problemer i Tasiilaq. Er det noget, der afspejler sig i valgdeltagelsen? Det kan godt være. Men vi skal også huske på, at det er et yderdistrikt, og det er begrænset, hvor mange folketingskandidater, der kunne komme frem. Altså, i Grønland synes man, at det var lang tid at dyste til folketingsvalget, men altså her i Grønland synes man, at det har været meget kort tid at føre valgkamp på, især når Grønland er så stort. Og det kan også være, at borgerne og vælgerne i Tasiilaq demonstrerer, at de har fået for meget fokus i medierne og i det hele taget. Så det er lidt svært at komme med et konkret bud på det. Daniel, hvad mener du i forhold til den ringe deltagelse, der har været? Altså det, vi skal huske på, det er, at der ikke er nogen kandidater, der er født i Østkysten, som kunne være, hvad skal man sige, et spejl for vælgerne på Østkysten. Det kunne være nogle af årsagerne til en lav stemmedeltagelse. Her er, hvordan stemmerne er fordelt. Aaja Chemnitz Larsen 105, Aki-Mathilde Høegh-Dam 80, Aleqa Hammond 77, Nivi Olsen 57. Altså Aaja Chemnitz Larsen er topscorer der. Hvad er grunden til det? Jamen, som det er blevet sagt, kandidater fra Inuit Ataqatigiit og især Aaja Chemnitz Larsen opnår godt valg, og det vil vi altid se, når et folketingsmedlem genopstiller. Så ser det ud, som om det er lidt nemmere at blive genvalgt, fordi at der er traditionsmæssigt mange, der stemmer igen på den samme kandidat. Og når vi ser Inuit Ataqatigiits kandidater, jamen, så er det jo Aaja Chemnitz Larsen, som er topscorer over hele linjen. Nu hører vi, at Narsaq-tallene også er færdige. De er lige på trapperne. Nu er de her. 54,9% af stemmedeltagelsen, det er indtil videre den største deltagelse, vi ser. Inuit Ataqatigiit har førertrøjen, selvom de har haft en tilbagegang på 7,1. Siumut minus 5,2 tilbagegang, men de har trods alt bibeholdt 191 stemmer. Og her kan vi så se stemmefordelingen i Inuit Ataqatigiit. Det er næsten det samme billede. Aaja Chemnitz Larsen og Aki-Mathilde Høegh-Dam. Og Henrik Kielsen her, han er jo fra Sydgrønland. Han er fra Narsaq. Han har også fået 71 stemmer. Ja, han har fået et godt valg der. Og vi kan også se Bentiarak Ottosen. Det er første gang, vi ser, at han optræder her på listen. Han er også fra Sydgrønland. Og Kim Lybert fra Samarbejdspartiet, han bor også i Narsaq. Og det kan jo være årsagen til, at han har fået 24 stemmer. Det kan muligvis være det. Vi skal til Bamyut. 47,% deltagelse. Og Siumut har fået fremgang. Det er måske første gang, vi ser, at Siumut har fået fremgang et sted. Inuit Ataqatigiit har fået stor tilbagegang. Dobbelt så meget som Siumuts fremgang. Og det ser ud, Bakhtinalaraq en lille smule fremgang. Nunaat Taqadongaj selvfølgelig, det er første gang, de stiller op til Folketinget.
Så selvfølgelig står de som gået frem. Hvad kan man tyde ud af det med tallene fra Bamyut? Jamen, det er måske sådan nogle fingerpeg om, at Siumut og Inuit Ataqatigiit er godt på vej. Der er måske en lille tilbagegang for Inuit Ataqatigiit, men vi skal også huske på, at der var kæmpestor stemmetilslutning ved sidste valg, og så der er en lille tilbagegang sammenlignet med sidste gang. Så her, der er 4 fra Siumut. Det kan være, at det er Kim Kielsen støtter. For eksempel Aki, Enri, Jens Erik og til Ulrike Holm. Jamen, det er også traditionsmæssigt, at Bamyut har flest siumutter, men Inuit Ataqatigiit er blevet flere og flere, så de står sådan lidt på vippen. Nu hører jeg også, at Qaanaaq, tror jeg han sagde, at det var Qaanaaq, der blev... Ja, Qaanaaq resultatet 58,1%, og Siumut har flest. Nunatta Qitorn Nej 46, Inuit Ataqatigiit 41. Hvad kan man tyde ud af det? Jamen, man kan se, at Nunatta Qitorn Nej har fået en masse stemmer, der traditionsmæssigt gik til Siumut. Kan vi se personernes eller fordelingerne? Agi Matilda og så Aleqa Hammond. Hvorfor har Aleqa Hammond fået så mange stemmer? Jamen, det er jo hendes partiformand, der er fra Qaanaaq. Men altså, som det er blevet sagt, at hun har fået meget taletid. Hun har haft rigtig gode muligheder for at fremføre sine budskaber under valgkampen. Hun er det eneste kandidat. Så på den måde, så har hun haft stor indflydelse. Men som vi kan se, Agi Matilda Høegh Dam har fået allerflest stemmer her. Og det ser vi flere gange, at hun har fået flest stemmer. Så på den måde, så må vi forvente, at de større byer vil forandre billedet fuldstændig. Men så vidt jeg kan se, så er det Aleqa Hammond, Agi Matilda Høegh Dam og også Aaja Chemnitz Larsen, som ser ud til at have førerpositionerne i øjeblikket. Men nu skal vi til Qasingiarnguit. Der er mange resultater, der løber ind nu. Siumut er i førertrøjen, og Inuit Ataqatigiit nummer 2. Vi er oppe på 24% af et landsresultat, at de optalte. Og lad os lige se, hvordan Qasingiarnguit stemmerne fordeler sig til kandidaterne. Aaja Chemnitz Larsen og Agi Matilda Høegh Dam ser ud til at blive valgt. Altså uden tvivl. Uden tvivl, så er Aaja Chemnitz Larsen næsten sikker på et genvalg. Med hensyn til Agi Matilda Høegh Dam, hun kommer jo frem flere og flere gange. Hvorfor ser vi Aaja Chemnitz Larsen her? Jamen, altså Inuit Ataqatigiit har jo haft allerflest stemmer ved afgivende stemmer til folketingsvalg, de sidste 3 folketingsvalg. Og vi må også forvente, at et kendt folketingsmedlem, som stiller op igen, også trækker de samme stemmer til sig igen, og måske flere. Med hensyn til Aaja Chemnitz Larsen og Agi Matilda Høegh Dam ser vi meget. Det er meget oppe i spidserne, oppe i toppen her, i de forskellige byer, vi har set indtil videre. Hvad er grunden til det? Agi Matilda havde en rigtig god valgkamp. Altså hun var hurtig i replikken, og hun var klar i mailet i forhold til, hvilket arbejde hun ville tage fat på.
Og hun er meget let forståelig og også taler, som folk kan forstå det. Og især fordi hun er så ung. Så synes jeg jo sådan set, at hun udfylder sin kandidatrolle, selvom hun er så ung og meget uerfaren. Altså, selvfølgelig har vi fulgt de enkelte kandidater, men der er enkelte kandidater, som er meget tydelige. For eksempel Aki-Matilda Høegh-Dam, hun er blandt dem, der er meget tydelige. Og selvfølgelig kan vi ikke komme udenom Aleqa Hammond og nævne hende, hvor vi kan se, at hun følger trop, selvom hun ikke er topscorer. Ser hun ud til at have bibeholdt eventuelt sin folketingssæde, selvom hun er flyttet fra Siumut over til Nunatta Qitornai. Altså, jeg plejer at sige, at selvom hun er smidt ud af Siumut, så har hun jo åbenbart klaret sig. Altså, da hun havde valgkamp i Sisimiut, eller Ilulissat, tror jeg, der var der mange vælgere, som var ærgerlige over, at Aleqa Hammond ikke længere var medlem af Siumut. De synes, at hun var god til at blive i Siumut, og det ville have været godt for Siumut, hvis hun var blevet i Siumut. Men altså, vi kan jo se, at hun har trukket sine vælgere med, fra hun var Siumutter, og så til nu, hun er i Nunatta Qitornai, der har hun altså formået at fastholde sine vælgere. Så det kan være, at vælgerne har tænkt, at selvom de traditionsmæssigt stemmer Siumut, at de så har valgt at stemme på Aleqa Hammond, selvom hun ikke længere er Siumutter. Selvfølgelig skal vi respektere, at kandidater og folk kan vælge parti og så videre. Men uanset hvad, så har vælgerne altså sagt, at der var nogen, der var ærgerlige over, at hun ikke længere var i Siumut. Og så var der så andre, som stemte som egentlig stemmer Siumut, men som stemte på Aleqa Hammond. Men altså, som jeg har sagt tidligere, så synes jeg, man kan se bevis på, at hun har fastholdt nogle af sine vælgere. Det kan vi se, selvom hun har flyttet parti. Det er klart, at når vi er nået langt op i optællingen af tallene her, så vil vi se et mere klart billede. Vi skal til noget lidt andet. Der er Vi har også Ngok, som er ekspert i medier. Du har selvfølgelig bemærket, hvordan det har været forandret i forhold til valgkampagnen, hvor de har brugt medierne meget. Lad os se, hvordan det er gået. Det var ikke lige den, vi skulle se, så vi vender lidt tilbage. Ja, den måde valgkampagnen er blevet ført af kandidaterne, det skal vi lige se, hvordan det har ændret sig. Og da vi ikke er klar med indslaget, så skal vi i hvert fald til at fortælle, at for eksempel Facebook-valgkampagne, og hvordan man også når frem til vælgerne. Det skal vi se i de forskellige medierne. Der er for eksempel en, der tog en udfordring mod sin medkandidater og sprang i havet, for eksempel. Hvad var det for nogle ændringer, du kunne se? Jamen, altså, det var det, du kom ind på. Altså, for eksempel Aqaluk Fontaine fra Inuit Ataqatigiit, han sprang jo i havet. Det har vi jo set tidligere for nogle år siden, som en udfordring til nogle andre. Og Nivi Olsen fra Demokraterne var også ude i forhold til udfordringen ude, og vi så i dag, at Jens Frederik og den anden der, de havde så en guitar fremme, og hvor Nivi Olsen så sang. Og det var også en anden valgkampagne, kan man sige, og vi fandt så ud af, at Nivi så kunne synge, ja. Og jeg kæmper lidt fra Inuit Ataqatigiit. Tog den fra en humoristisk side. Før vi går videre, skal vi lige have et indslag. Der var skænderier, uenigheder.
qalleraarnianga takanna kisianni eqqaamassawat eqqaamaqqua aleqam oqalluartaarner naammangimmata aleqassulisimaner ukiisisaman tullin uparuartorsinnaarup annertim Ingersaqqattariaqarpuut periutillu allat atorluut qinneqqusaarnermi Og der var også forskellige måder at holde valgkampagnen i gang. Man kunne for eksempel se, at der var lodtrækning i forhold til, at man kunne vinde en iPhone 7. 6. juni er der lodtrækning for alle, der har liket min side. Og uden tvivl er der rigtig mange, der er fodboldentusiaster. Og man kunne jo se 1. juni, at Enri også viste, hvilket hold han holdt med. Og Enri havde også nogle indslag, for eksempel med formanden for Siumut. Alle kandidaterne har forskellige måder at fremføre sig på. Og man kunne selvfølgelig også bemærke, at nogle talte meget, meget direkte og åbent. Og hun skjulte ikke sine følelser. Og plakaterne lignede hinanden, men der var en bemærkelsesværdig valgplakat. Det lignede til forveksling Alexandria Cortias valgplakat. Og hvor modig er folketingskandidaterne her. Han smed sig i havet. Min medkandidat Aqalukuluq Fontaine, han er Aya Kemnitz Larsen, hun turde altså ikke springe i havet, men hun tog udfordringen op. Så bring it on. 1, 2, 3. Yes, come on you! Det må have været koldt at hoppe i havet. Altså den uenighed, vi så ved første indslag, hvor stort en indflydelse har det haft? Ja, det så vi jo ofte ved sidste valgkampagne, og jeg fulgte med. Og det så jeg ikke så meget af den her gang, og det var kun det her den ene episode her med Enri Kielsen og Alre Hammond, og den blev debatteret rigtig, rigtig meget. Det virker som om, at der har været mere stueren valgkampagne. Jamen, Enri vil jo gerne have en lodtrækning i forhold til, at man kan vinde en iPhone 7. Hvordan kan man forholde sig til det? Jamen, det benytter man sig i andre lande. Det er første gang, jeg ser det her i landet. Det er selvfølgelig delte meninger om, man kan lide det eller ikke lide det. Men det kan selvfølgelig måske også have en indflydelse på, om man får lyst til at stemme på vedkommende, eller måske man synes, at det er useriøst. Jamen, jeg kan se, at Enri Kielsen har haft nogle indslag i forhold til sit privatliv og ført dem med i valgkampagnen, at han for eksempel tilhører en vis fodboldhold, tilhænger af et vis fodboldhold, og han kører bil med Kim Kielsen, det har han på sin Facebook, og han var jo også, gav også en guidetur i sit hjem. Så det var lidt anderledes i forhold til de andre kandidater. Hvordan kan det være, at det bliver mere moderne at gøre det på den her måde? Jamen i dag er det jo således, at vælgerne har flere og flere krav i forhold til vores kandidat, at de skal være veluddannede, eller i hvert fald have en eller anden form for uddannelse. Og det kommer mere og mere frem. Og man skal også være til at stole på. Og hvad de så laver til hverdag, og hvordan deres levevis er, og sådan så man kan bedømme den også som person. Og det er det, vi bygger det på.
Jamen, hvis vi kigger på den her side her, den er jo blevet delt over 500 gange. Bliver det mere og mere moderne? Jamen, det er meget svært at sige. For eksempel hashtag blev der benyttet af meget indrig, som også blev benyttet af, men også af Kemnitz Larsen, som var i gang med at benytte sig af Yes Kamar News som hashtag. Så det er en tendens, vi kommer til at se, og det bliver nytænkning overalt. Det kommer vi til at se i fremtiden. Og så i forhold til, at man prøver at logge nogle stemmer, fordi så er Mathilda Høgh, hun er meget direkte, og hun skjuler ikke sine følelser. Og vi kan jo se, at der er stor tilslutning til hende. Er det nogle af de ting, der har gjort, at der har været stor tilslutning til hende indtil videre? Ja, men det er i forhold til, at hun er rigtig god til at føre ordet, og så selvfølgelig også retorik og etik, det er hun rigtig god til. Og jeg kan jo se, at hun har jo kendskab til det, hvilket sprog hun skal bruge. Og i forhold til partifilmen i Siumut, så spørger hun jo folket, hvad har I? Hvad vil I gerne? Hun sender spørgsmålet videre til vælgerne og viser, at hun er til at stole på, og man kan regne med hende, og for eksempel også vise følelser. For eksempel i Asiat, så kan man jo også se, at hun ikke er bange for at vise sine følelser. Og det kan man mærke, at man kan genkende, eller i hvert fald spejle sig i, eller at der er flere, der kan lide det. Og på Facebook er der over 11.000, der følger hende. Vi har jo allerede set hende som barn, men da hun var en del af Nagusa. Og de børn, der har fulgt hende, er jo stemmeberettigede i dag, og det kan der tænkes, at de også har stemt på hende. Og så med de der plakater, så er der jo ganske få enkelte, der er anderledes. For eksempel at Mathilda Høgh har jo været anderledes. Og det er en af amerikanernes meget vældigt plakat, der det ligner meget til forveksling en af amerikanske vældige politikere, og dennes plakat. At det er en god idé. Jeg skal da ikke bedømme, om det er en god idé eller ej, om det er godt eller ej, men man kan se, at hun har fulgt med i andre lande og resten af verden, hvordan de politiske tendenser har været, og det kan da godt ske, at hun har været inde og se, hvordan den så er udformet, og man kan se, at vedkommende, som så havde den originale plakat, der her taler om, hun har kæmpet meget for at komme ind i politik, men det kan også godt være, at det kan skade hende. Der vil altid være nogen, der kan lide det, og andre, der ikke kan lide det, i forhold til egen mening. Man vil jo meget gerne vise, hvor modig man er. For eksempel Aqaluk, han hopper jo i havet. Det er måske en måde at vise, at man er modig. Ja, men det er også en nytænkning, og det har jeg set ved flere omgange og ved flere tilfælde. Man kan se, at de unge, de afprøver nye metoder i forhold til valgkampagne, og det bliver spændende at se ved næste valg, om den tendens fortsætter, og om de unge mennesker, der her taler om, også fortsætter. Tusind tak, Rosing, at du kunne komme her og dele os med din viden og din ekspertviden. Vi skal videre til Baningor. Jeg kommer til at kalde dig Baningor. Videre til Apollo. Ja, tak. I lige måde. Vi har jo ikke været inde hos Partinalrak, og de er rigtig glade. Baningor. Stenholdt, hvad sker der? Vi er i Narsarsuaq i festsalen, hvor Partinalrak er til stede, og vi kan se, at der er både unge og ældre, og der er rigtig stille og roligt, og man kan dufte kaffen. Og jeg står her sammen med Gunnar Finker og Hans Enoksen. Først Hans Enoksen. Hvad mener du om de tal, der har været fremme indtil videre? Ja, det er spændende, og vi regner da også med, at
vi får fremgang. Partiet er ganske ung. Vi har kun været igennem en valgkampagne, så vi har haft nogle udfordringer, og det vi har kæmpet i forhold til 40-årige partier, men vi kæmper, og vi udfordrer dem, og vi følger med, og der er flere og flere unge, der står frem, også inden for partiet, og det giver mig endnu mere forhåbninger om fremtiden, også i forhold til næste Inatsisartut-valg, og der er ingen tvivl om, at der kommer flere og flere unge frem og vil vælges. Hvordan synes du, aftenen forløber? Jamen, vi følger med stille og roligt. Vi har en aften uden alkohol, det har vi aftalt. Fordi vi også gerne vil vise, at man sagtens kan være glad uden alkohol. Og ikke mindst i de her år, hvor børn har nogle udfordringer i forhold til de voksnes forbrug af alkohol, så kan vi også vise, at vi også kan have en lykkelig aften uden alkohol. Hvordan vurderer du aftenen? Jamen, jeg har sagt, at det har været en udfordring, og det er udfordrende. De andre partier over 40 år, vi har eksisteret 4-5 år, så vi er et ganske ung parti. Og i forhold til finansieringen, så har vi altså også begrænsede midler, men vi har ganske unge mennesker, som er meget gode kandidater. Jamen, hvordan har du det? Jamen, det er rigtig dejligt. Det er komme ind i politik på den måde, og vi kan være en del af partiet, og vi kan være med til at udforme valgkampagnen, og man stoler på os, og også giver os førertrøjen, og i forhold til vores pålidelighed, og vi har en grundig uddannelse, og vi har også nogle erfaringer, men selvfølgelig også, fordi vi gerne vil hente nogle erfaringer, også i forhold til Folketinget, og jeg som person har også nogle basale kompetencer, som jeg selvfølgelig gerne vil videregive, og det er derfor, hvordan vil du gøre det lidt anderledes, siger du? Jamen, jeg tænker, at der er rigtig mange, der fortæller om, at vi gerne vil gøre det på den her måde, og vi skal ordne det her, og vi skal have gjort de her ting, men der er ikke rigtig nogen, der fortæller, hvordan vi så opnår de her ændringer. Lige netop de her områder i Folketinget, eller lige de her udvalg, eller de her nævn, eller hvordan arbejdet skal gøres i bund og grund. Så jeg søger nogle nye samarbejdsområder mellem Grønland og Danmark, også herunder EU. I og med, at Danmark er en del af EU, så er der også nogle direktiver, som Danmark jo også har en del indflydelse på. Hvordan ser resultaterne ud indtil videre for dig at se? Jeg vil gerne sige, at uanset hvor få stemmer jeg får, så får jeg en fremgang, for det er første gang, jeg stiller op, og det vil selvfølgelig vise, hvordan jeg skal forholde mig til det, og hvad jeg skal gøre bedre til næste gang. Tusind tak. Tak i lige måde. Som Hans Enoksen var inde på, det var et ung parti, som fejrede det uden alkohol, og vi er også glade uden alkohol, og vi har endnu et musikalsk indslag. Guno, Pele og Glenn. Værsgo. Sending aktuti som ikke
Ritikusunnaruaq makkulu Jamen lad os komme tilbage til valgaften. Ja, de større byers resultater løber ind. Lad os se Ilulissat resultatet her. Her kan vi se, hvordan det fordeler sig på partierne. Siumut har topscorer med 543 stemmer. 34,0%. Og så er det Inuit Ataqatigiit 349 stemmer. Demokrater 282, Nunaat Taqidongnaaq 173 og Baqtinalaraq 134, Atassut 71 og så Samarbejdspartiet 22 stemmer. Og det var Ilulissat, det er jo en større valgkreds, men det er kun 47,3% deltagelse, vi ser. Når vi ser på stemmedeltagelsen, hvad kan du lede ud af det, Jensine? Jamen det spændende er jo at se, hvordan det fordeler sig på personerne. Der er jo kun Nunaat Taqidongnaaq er der kun én, så 171 er gået til Aleqa Hammond. Men Aaja Chemnitz Larsen, Inuit Ataqatigiit 276, hun er topscorer i Ilulissat. Jens Erik Kirkegaard ligger som nummer 2, 252, Nivi Olsen, Demokratit 240. Og så lige derefter Siumutteren Agi-Matilda Høegh-Dam 238, Aleqa Hammond, Nunaat Taqidongnaaq 171, Kuno Fenker, Baqtinalaraq 90, og så Bintiaraq Ottosen Atassut 48. Jamen Jens Erik, han er jo bysbarn i Ilulissat. Kan det være grunden til, at han får det høje tal? Eller de store stemmetal? Det er klart, at når man holder valgkamp i sin fødeby og er meget synlig, så giver det jo en effekt. Og derudover så får vælgerne også mulighed for at nærlæse og nærstudere og tale med kandidaten, fordi de bor i den samme by. Og vi ved jo også, at folk ofte lægger deres stemme på en, de kender. Men i forhold til Aleqa Hammond, Nunaat Taqidongnaaq, der må vi sige, at hun hiver rigtig mange stemmer ind i yderdistrikterne, og Agi-Matilda Høegh-Dam og Aaja Chemnitz Larsen, mener jeg, de to er efterhånden måske næsten sikre
Men altså, nu er hun jo smidt ud af Siumut, og så har hun jo fik hun jo et valg dengang, om hun og hvor hun så måtte vælge at tage flytte ud af Siumut og